Skal du i gang med at sælge på Amazon her i 2026, så inden du går i gang med at oprette din sælgerkonto, skal du bare lige vide, at det i dag er en proces, der er omstændig og mere besværlig, end det nogensinde har været før. Så i den her video vil jeg prøve at klæde dig så godt på som muligt, så du er klar til at komme igennem processen smertefrit. Og det gør vi ved at gennemgå det onboarding-dokument, jeg har og bruger sammen med mine kunder, når de skal i gang på Amazon. Hvis du i løbet af videoen får lyst til at få det her dokument tilsendt, jamen så har jeg lavet et link nede i beskrivelsen, hvor du kan gå ind på min hjemmeside og downloade selve pdf'en. Mit navn er Anders, og jeg har de seneste 7 år både solgt selv og hjulpet danske virksomheder med at vækste på netop Amazon. Men nok om mig, og lad os bare prøve at komme i gang med videoen. Så lad os prøve at gennemgå, hvad det er for nogle ting, vi skal have styr på, når vi opretter den her Amazon-konto. Der er hele den her liste, og hele den her pdf, vi kommer til at gennemgå nu, den kan du downloade og få tilsendt. Hvis du bare nede i beskrivelsen, der ligger der et link, så kan du gå ind på min hjemmeside, og så kan du downloade den derfra, og så får du alle tingene ned her, og til sidst i pdf'en der er der også en checkliste, hvor du lige kan få fulgt den op på den, hvis det er, du faktisk skal i gang med det her. Godt. Så der er alle de her ting, vi skal igennem. Der er alle de her ting, ikke? Der er rigtig mange ting, og vi kommer til at gennemgå dem en af gangen, så jeg gider ikke at sidde og bruge tid på det her første del af pdf'en. Det første sted, vi skal starte, det er med admin-e-mailen. Det er super vigtigt, at vi ikke bare går ind og bruger en mail, som for eksempel anders@blackmango.dk. Det vil ikke være godt, hvis jeg en dag ikke er en del af virksomheden mere, så vil den her mail muligvis forsvinde, og dermed også admin-e-mailen til Amazon-kontoen, hvilket har rigtig stor betydning, fordi admin-e-mailen er måske det vigtigste, vi overhovedet har adgang til. Så det duer ikke, at vi gør det. I stedet for, så anbefaler jeg altid, at man går ind og laver en mail, som for eksempel den her, amazon@x.dk, eller / dit firma. Det kunne også være markedspladser, / dit firma.dk, hvis man har planer om at ekspandere på sigt. Anyway, så gælder det bare om at finde en lidt bredere e-mail. Det kan være, at man allerede har nogle bredere e-mail, som man bruger til lignende systemer. Så tag en af dem. Det er bare vigtigt, at uanset hvad og hvem der er i virksomheden, at virksomheden altid har adgang til den her mail. Godt. Så det er første step. Lad os prøve at gå videre. Så er der nogle basisoplysninger her, vi skal have adgang til og kan bruge. Vi skal have et mobilnummer på den admin, der opretter virksomheden her. Det bruges til tofaktor blandt andet, og så må nummeret heller ikke have været tilknyttet en tidligere Amazon-konto. Det er lidt vigtigt. Virksomhedsnavn og type. De her ting skal vi vide. Det ved jeg højst sandsynligt, men det er også bare for lige at fortælle, at det her det er noget, at vi skal bruge. Vi skal ikke have stavefejl med. Det koster nye verifications round, og det kan bare tage rigtig lang tid. Og så skal vi have vores CVR-nummer og adresse osv. Jeg tænker lige, at jeg vil vise dig hurtigt her. Nu skal jeg lige se om... Lad os prøve at tage den her. Hvordan du henter nogle af de her dokumenter, som vi skal bruge, når vi skal oprette den her konto. Du går ind på virk.dk, og herinde på Virk, der søger du efter jeres virksomhed. I mit tilfælde Black Mango ApS. Jeg går ind på virksomheden her, så nu står min allerede på engelsk, men hvis din den står på dansk her, så starter du lige med at gå op og tage den engelske. Så går du herned, og så trykker du den her Signature of Danish Business Authority, og så tager du den her, der hedder Save All with Digital Signature, Save as PDF, og så får du downloadet en masse lækre dokumenter her, som vi skal bruge, når vi opretter kontoen. Ja. Godt. Så sådan gør man det. Så skal vi have noget personlig identifikation. Og det er her, hvor der er mange, der begynder at gå lidt galt i byen, især til nogle af de næste ting, der kommer her. Men vi skal have en primær kontaktperson, og det er også den, hvis mobilnummer vi skal bruge. Navnet på den person, der står som primær kontakt på kontoen. I en privat virksomhed, der vil det være ejeren eller en tegningsberettiget. Det behøver som sådan ikke at være en person, der arbejder
på kontoen til dagligt. Det skal bare være en, der har nogle stjerner på skulderen, hvis man kan sige det sådan. Så ejeren eller en tegningsberettiget. Og så skal vi bruge en kopi af det pas på den her person. Det skal være et ordentligt pas billede, vi tager. Og så vil der også typisk være en eller anden form for videoidentifikation, hvor at man skal holde sin mobil op, og så scanne sig selv sådan her, når man opretter kontoen. Ja. Og som der også står hernede, så kan det godt være, at vi skal bruge passet på alle reelle ejere i privat virksomheder eller selskaber. Godt. Og ja, som jeg også lige nævnte, så er det ret vigtigt, at det her billede, vi tager af passet, at det spiller. Så det må ikke være et screenshot, det er ikke beskåret dårligt, det er ikke uskarpt, men det er sådan her. Ikke? Så kommer der den her finansielle, kan vi kalde det, identifikation, hvor at vi skal have et bankkontoudtog fra virksomhedens bank på enten engelsk eller tysk. Og det er meget vigtigt her, at det er på en af de to sprog. Hvis du sender den ind på dansk, så får du den ikke igennem. Og jeg er klar over, at man kan have svært ved at finde det her på engelsk. Jeg har selv Nordea, og ved Nordea er det lykkedes mig at få min egen konto verificeret med et engelsk kontoudtog fra dem. Til gengæld har jeg set nogle andre, for eksempel fra Jyske Bank, hvor de ikke kunne få det igennem. Men så er der en anden måde, hvorpå vi kan omgå det, og det er ved at få dokumentet officielt oversat. Og det koster en lille smule penge, et sted mellem 500 og 1000 kroner per dokument, mener jeg. Og så går det igennem. Ja. Du må gerne dække posteringerne til, hvis det er, at du er sensitiv over for sådan noget. Og så skal vi have et eller andet kreditkort, som vi kan tilknytte, hvor Amazon kan trække penge fra, både i forhold til deres gebyr, og hvis vi kører betalt annoncering, og så skal de jo også kunne lægge penge over på igen. Ikke? En af de store, tunge, tidskrævende ting, der oftest udskyder en launch af produkter på Amazon, det er, når vi skal have registreret vores moms. For det, der sker, det er, når vi sender produkterne på et lager syd for grænsen, og kører FBA for eksempel i Tyskland, jamen så skal vi faktisk have et tysk momsnummer. Mange tror, at One Stop Shop er tilstrækkeligt, men det er det faktisk ikke. Og det skyldes simpelthen, at vi har varerne på lager syd for grænsen. Amazon, de tager heller ikke til gode varer det her One Stop Shop moms nummer. De vil gerne se, at man har det, men for at vi kan få lov til at sælge igennem FBA, så skal vi ind på vores konto indsætte sådan et her støjernummer og sådan et her UST IDNR-nummer, eller UST ID-nummer, som starter med DE, for at Amazon ligesom kan validere, at vi har det her tyske momsnummer. Og det her, det kan tage mange måneder. Det tyske system er meget bureaukratisk. Du vil få tilsendt nogle dokumenter, som du skal underskrive med en blå kuglepen for eksempel, og det tager bare lang tid. Så det her, det skal man i gang med så hurtigt som muligt, for ligesom at kan få den proces i gang, mens vi opretter de andre ting løbende. Det skal så siges, at vi kan lige så godt oprette alle andre ting, og så bare vente på, at vi får det nummer, og lige så snart vi får det, så sætte det ind i vores Seller Central, vente nogle dage, og så skulle det gerne være accepteret. Ja, og lad mig lige få bekræftet, eller få sagt det her højt også, at jeg er ikke skatterådgiver, og alt det her, det er bare mine egne erfaringer, der siger det. Så hvis du skal have juridiske råd 100% korrekt om det her, så tag lige fat i en revisor eller jurist. Godt. Og det ligger bare også lidt i stil med det næste, fordi når vi også er syd for grænsen, så vil Amazon gerne have, eller de kræver, at vi indsætter et EPR-nummer fra det, der hedder Lucid, hvor at vi skal have noget emballageregistrering. Og derfor skal vi også i gang med den her, og det kan også tage rigtig lang tid at få de her registreringer, ligesom det kan med momsnummeret. For lige at prøve at dykke lidt mere ned i det her med kontoudtoget, så er der et slide her omkring den del. Kontoudtoget skal nemlig dokumentere jeres adresse, og det er ret vigtigt, at den gør det. Amazon bruger nemlig det her kontoudtog til at holde op imod for eksempel det her, vi var inde og hente i virk.dk før, og tjekker, at det hele stemmer overens. Der er nogle forskellige krav til de her kontoudtog. Det må maks være 180 dage gammelt. Det skal have både dit navn og adresse. Alle siderne skal være med, hvis der står XX, og så skal det være i PDF-format. Ja.
Og så skal det være et af de her forskellige sprog, og som sagt, hvis du ikke har det, jamen så kan vi få det officielt oversat. Du kan spørge din bank om et af de her sprog. Personligt, så da jeg, som jeg sagde før, ved Nordea, der kan jeg, når jeg logger ind, vælge engelsk. Og så bliver de fleste af tingene oversat derinde. Ja, godt. Og så anonymisering. Du må gerne dække nogle af de her ting til. For eksempel sådan her. Det her, det er et eksempel på, hvordan det kan se ud. Ikke? Ja, godt. Så her der har vi banken, vi har vores firmanavn, vi har adresser, IBAN og så videre, og så har vi de her posteringer og så videre, som er blokket, og så noget andet her, der er blokket over os. Og det her, det burde gå igennem. Afslutningsvis her, så er der den her checkliste med, hvor du så vil kunne gå ind og bruge den. Du har din admin-e-mail, du har dit mobilnummer, virksomhed, bla, ikke? Alle de her ting, som vi lige går igennem. Og hvis du følger den her liste, så burde der altså ikke være så meget at komme efter. Her afslutningsvis, hvis det er noget, I synes virker komplekst, og ikke har lyst til at gøre alene, jamen så book et møde med mig, så kan vi tage en snak omkring, hvorvidt at det er noget, jeg kan hjælpe med, og så kan vi jo tage den derfra. Så ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du har set med i den her video, og husk, hvis du gerne vil have den her pdf, så hop ned i beskrivelsen, tryk på linket, hop ind på min hjemmeside og download pdf'en derindfra, så får du den tilsendt med det samme, og så er det ellers bare at komme i gang, og så håber jeg, at vi ses på Amazons markedspladser.